Milti, Bati. Klokken er fucking 6, altså. Jeg er ikke klar til den putja i det vejr. Det har jeg ikke set komme. Jeg synes, det er utilfredsstillende, at vi skal have putja så tidligt. Når jeg har brug for at ligge her og snuge den lidt. Og... Så må du gå i seng lidt tidligere. Men der er helt lukket udenfor. Fuldstændig lukket. Man kan ikke se bjerget, man kan ingenting se. Vi kommer til at stå 20 mand. Rumænere og danskere. Japanere. I fucking snestorm, altså. Nej, det bliver ikke i dag. Okay, vi lukker den. Der falder over en halv meter sne i nat. Det er jo som om det stopper lige forløbet. Jeg synes det er træls det her. ...10 dage tilbage. Og det ser meget sort ud i øjeblikket. Vi er så en dag i gang og håber på sol i morgen. Så sætter jeg mig. Vågnet op her til morgen i lejen halvanden i 6.800 meter. Efter en rigtig dårlig nat. Altså stort set vågnet hele tiden, hvilket er et meget tydeligt tegn på, at man ikke er vel akklimatiseret, fordi så vågner man hele tiden. Med de symptomer, og sådan som jeg har det, så er der ingen grund til at gå videre, fordi jeg har ikke skyggen af en chance for at nå toppen i aften. Så det er slut herfra. Jeg skal nedad. Og det er trist. Men sådan er det. Og nu må vi prøve en anden gang.